Hej sammen og velkommen til den her video. I dag tænker jeg bare lige, at jeg vil lave en lille unboxing, så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Så første ting, det er den her kattepote. Det er en squishy, og den kan også lyse. Jeg fik den ikke i dag. Vi har heller ikke bestilt den. Jeg fik den i lørdags, men vi har ikke set den, så jeg tænker bare lige, at jeg vil vise jer den. Og jeg har masser af andre sådan her, og så andre katte og sådan noget. Ja. Så det var første ting. Så lige videre til næste ting. Og næste ting er den her. Det er en short stacked, I don't know. Jeg har også en i forvejen, men den blev alt for lille. Og samme farve og hele muligheden. Den blev for lille, så den har vi smidt ud. Og så har min mor så købt en ny. Så ja, det er bare virkelig glad for. Videre til næste ting. Jeg har faktisk kun 2 ting tilbage. Så ja. Næste ting er den her læbepomade. Jeg har også en i forvejen, men jeg vil virkelig gerne have en til. Så nu har jeg 2, fordi min anden blev væk. Og det er typisk mig. Ja. Så ja, den er virkelig god. Jeg ved ikke rigtig, det blåbær. Og I kan også se indeni. Nu har jeg kun én ting tilbage, så videre til den ting. Det er den her. Det er en klemme. Og den er også blå. Altså sådan. Alle ting er blå. Jeg elsker blå her for tiden. Jeg elsker sådan nogle klemmer. Jeg prøver lige. Oh my god. Ja, den bliver vildt dårlig. Klipper lige til, at jeg lige har ordnet det. Så har jeg fået sat det. Det kan vi se okay. Og hvordan viser man det? Okay. Jeg ved ikke, om jeg kommer, men altså. Ja. Så ja. Okay.